Hej og velkommen til præsentationen af Hansa Biopharma, hvor vi i dag har fornøjelsen her af CEO Søren Tulstrup og IR-chef Claus Sindahl til at tage os igennem en præsentation af aktien. Så værsgo, de her scenen er jeres. Tak skal du have, Frank, og tak til alle dagens deltagere for interessen for Hansa Biopharma. Jeg ser meget frem til at give denne korte intro og tage imod spørgsmål. Frank, hvis du kan gå til den næste slide. Tak skal du have. Jeg skal nemlig lige starte med at give den sædvanlige advarsel om, at dagens præsentation indeholder forward-looking statements, og derfor skal man tage det, jeg siger med et gran salt. Næste slide. Jeg går ud fra, at der er en del, der ikke er helt bekendte med Hansa Biopharma, så her er en kort oversigt og backgrounder. Selskabet blev grundlagt tilbage i 2007 som et spin-out fra Universitetet i Lund i Skåne, og det, der førte til dannelsen af selskabet, var opdagelsen af et enzym, som i dag bliver kaldt imlifidase, der har den unikke egenskab, at det er meget hurtigt og effektivt kløver IgG, som er det mest hyppigt forekommende antistof i det menneskelige immunforsvar. Og man tænkte, at det kunne have terapeutisk effekt inden for en række forskellige områder. Så selskabet blev grundlagt, og indledningsvis så var fokus på at udvikle et lægemiddel til brug for at muliggøre nyretransplantationer i såkaldt højt sensitiverede patienter. Det er patienter, som på grund af en tidligere transplantation, flere blodtransfusioner, eller bare en enkelt blodtransfusion, eller multiple graviditeter, har fået deres immunforsvar primet, sådan så det er, står klar til at angribe fremmede elementer meget hyppigt. Og man tænkte, og det er en indikation, som er kan man sige, vigtig jo, og som sagt, så var det jo altså fokus for det første kan man sige, projekt, der blev søsat. Hvis man så spoler tiden 13 år frem og kommer til sidste år, så lykkedes det rent faktisk at få dette lægemiddel godkendt i Europa, en såkaldt conditional approval. Samtidig har selskabet inden for de sidste 4-5 år også diversificeret udviklingsaktiviteterne, og sidste år lykkedes det at få proof of concept på det mest avancerede projekt inden for autoimmune sygdomme. Det er altså tilstande, hvor ens immunforsvar lige pludselig angriber egne celler og eget væv. Og der fik vi proof of concept for et lægemiddel til behandling af en meget sjælden sygdom, der hedder anti-GBA eller Goodpasture's disease. Sidste år lykkedes det os også at lave en aftale med et selskab, der hedder Sarepta Therapeutics i USA, med fokus på genterapiområdet, hvor håbet er, at vores enzymer kan bruges til at fjerne de såkaldte neutraliserende antistoffer, som angriber meget hyppigt de vektorer, de virale vektorer, man bruger til at få det sunde gen ind i cellerne. Og det er et stort problem. Så vi fik sidste år validering på tre forskellige områder. Over disse tre brede indikationsområder, altså autoimmune sygdomme, transplantation og genterapi, har vi også prækliniske aktiviteter inden for onkologiområdet. Og der håber vi snart at kunne have proof of mechanism, sådan så vi kan gå i gang med kliniske udviklingsprojekter der. Vi har ca. 120 ansatte, ikke kun i Sverige, men over hele Europa og også i USA. Vi er børsnoteret på Nasdaq i Stockholm, og sidste år rejste vi godt 1 milliard svenske kroner, sådan så vi er finansieret ind i 2023. Næste slide, tak. Det er blot for endnu en gang at understrege, at de sidste 12-18 måneder har været meget succesrige for selskabet, med flere valideringer, indgåelse af flere forskellige samarbejdsaftaler, altså med Sarepta inden for genterapiområdet, men også med et belgisk selskab, der er børsnoteret i USA, der hedder Argenix. Og vi har haft meget fokus på at bygge en organisation op, som kun er meget erfaren, men hvor der også er en rigtig god kultur, og sidste år blev vi certificeret som Great Place to Work. Næste slide, tak. Kun en enkelt slide lover jeg i dag på selve virkningsmekanismen af vores enzymer. Det her gælder imlifidase, men også andre enzymer, som vi udvikler. Imlifidase bliver produceret af en bakterie, der findes i mennesker meget hyppigt, der hedder Streptococcus pyogenes, som en del af bakteriens immunforsvar, kan man sige, eller forsvar mod det menneskelige immunsystem. Og det, som imlifidase gør, er, at det kløver immunoglobulin G-molekylet lige under det såkaldte hængsel. Og det sker meget, meget umiddelbart, og sådan så, at molekylet bliver inaktivt inden for et par timer efter en 15-minutters infusion. Der kan man se på kurven til højre i sliden her.
hvor niveauet af IgG går ned under det målbare niveau, og det sker som sagt inden for et par timer, og så forbliver det dernede i cirka 7 dage, før det stille og roligt kommer tilbage, og inden for en måneds tid er man tilbage på normalt niveau. Næste. Imlifidase virker meget effektivt, det er generelt meget veltolereret og sikkert at bruge. Man har den ulempe, at i og med, at det kommer fra en bakterie, så er det ikke noget, som vi kan udvikle rigtigt til multipel dosering, fordi man også danner antistoffer mod det her enzym, eller har måske allerede antistoffer mod enzymet. Men til engangsdosering er det helt fænomenalt, og der er en lang række forskellige indikationsområder og specifikke indikationer, der er relevante for den anvendelse. Vi er længst fremme nu med nyretransplantation, men der findes selvfølgelig også en række andre organer, der hyppigt bliver transplanteret. Bone marrow for eksempel, lidt mindre hyppigt lunger og hjerte, og der har man de samme problemer og udfordringer med sensitivering. Så det er absolut udviklingsmuligheder for imlifidase inden for transplantationsområdet. Inden for autoimmune sygdomme, så findes der i dag mere end 100 erkendte autoimmune sygdomme. Mange af dem er drevet af immunoglobulin G, og der har vi kun lige taget fat i nogle af disse. Det vi fokuserer på med imlifidase, det er så såkaldte monofasiske autoimmune sygdomme, hvor der kun er et enkelt angreb, og hvis man klarer dette angreb, så har patienten det generelt godt. Det gælder altså anti-GBM eller good pastures disease, der også rammer nyren, som er omtalt indledningsvis, hvor vi nu har proof of concept. Det gælder også en anden sygdom, eksempelvis, der hedder Guillain-Barré syndrom, som rammer det perifere nervesystem, og som er en meget alvorlig sygdom, og hvor du også kun har et enkelt angreb. Og der findes en række af disse sygdomme, som vi kan se på, efter vi har færdigudviklet forhåbentlig en imlifidase til brug for Guillain-Barré-syndrom og anti-GBM. Inden for genterapiområdet er der sådan, at de fleste genterapier håber man kun skal doseres en enkelt gang. Og vi har lavet en aftale med Sarepta med fokus på 2 specifikke sygdomme, nemlig limb-girdle og Duchenne muskulær dystrofi, altså hvor ens muskler stille og roligt mister muskelkraften. Det er meget alvorlige sygdomme, men det er kun 2 ud af en meget bred vifte af sygdomme, som der bliver fokuseret på med ny genteknologi. Så der har vi også et bredt udviklingspotentiale. Så gør vi det, at vi har andre enzymer i den prækliniske fase i øjeblikket, som vi forsøger at udvikle til lægemidler, der kan doseres multiple gange. Og de vil kunne anvendes inden for kroniske autoimmune sygdomme, hvor man af og til har brug for effekt ud over det, som ens maintenance-terapi giver en. Det er også noget, som vi vil forsøge at anvende til onkologi-indikationer, hvor man jo typisk taler om gentagende dosering. Og inden for genterapiområdet, hvis man skal give en genterapi flere gange, og der så efterfølgende opstår behov for igen at fjerne disse neutraliserende antistoffer. Og inden for transplantationsområdet er der også situationer, efter en transplantation, der er blevet muliggjort, hvor man kan have brug for at supprimere yderligere immunforsvaret, for ikke at få afstødt organet. Og det vil også være altså multiple doseringsscenarier. Så det er noget, som vi fokuserer på med vores næste generation af enzymer. Næste slide, tak. Kan du gå til den næste? Tak. For nu bedst muligt at udnytte det potentiale, som vi ser i vores platform, så har vi designet en simpel, men vigtig businessmodel, som er afbildet her på denne slide. Og i kernen af vores businessmodel, der har vi vores enzymer, som alle altså har fokus på at spalte IgG. Der findes andre immunoglobuliner, men vi fokuserer specifikt på IgG, som altså er det hyppigst forekommende antistof. Og vi ønsker så basalt set at kontrollere de fleste elementer i værditilvækstkæden hele vejen frem til lanceringen og faktisk til patientens anvendelse af lægemidler. Det gør vi, fordi vi ønsker at maksimere selvfølgelig det økonomiske payback, men også fordi vi ønsker, at vores lægemidler bliver brugt optimalt. Det betyder ikke, at vi skal eje alle disse elementer i kæden, men det kræver, at vi har en høj grad af kontrol. Når man så nærmer sig selve lanceringsmomentet, så vil vi alt efter, om der er tale om lægemidler og terapeutiske områder, hvor vi har de aktiver, der skal til for at få succes, og hvor
prescriberbasen er koncentreret. Hvis det er tilfældet, så ønsker vi selv at lancere. Det er for eksempel tilfældet inden for transplantationsområdet, hvor vi rent faktisk i øjeblikket er i gang med at lancere Idefirix, som vores lægemiddel hedder, i Europa til nyretransplantationer, og det vil også være tilfældet for en række forskellige autoimmune sygdomme. Inden for genterapiområdet, der har vi brug for komplementære aktiver, genterapien i sig selv for eksempel, og det er også et meget fragmenteret og højrisikabelt område at operere indenfor, og derfor så er vi gået efter en, og vil også fremover gå efter en partnerskabsstrategi. Det samme gælder onkologiområdet, som er et komplekst og meget dyrt område at operere indenfor. Der vil vi også gå efter en partnerskabsstrategi. Og den måde, hvorpå vi så får profitten sidste ende på, det er gennem selvfølgelig salg, men også upfront payments, milestone payments og licensafgifter på vores lægemidler eller på nogle af de aktiver, vi bringer til bordet. Næste slide, tak. Lad mig sige et par ord om vores mest avancerede lægemiddel i øjeblikket, og det er altså Idefirix, som bruges til at muliggøre nyretransplantationer, som har fået godkendelse i Europa. I Europa er der ca. 80.000 patienter på ventelisten, og der burde måske være omkring 100.000. Ud af dem er ca. 10-15% det, man kalder højsensitiverede patienter, som altså har meget vanskeligt ved at finde et organ, der er et godt nok fedt til, at det ikke umiddelbart vil blive afstødt ved selve transplantationen. Og hvis man er højsensitiveret i Europa og har det, der hedder en CPRA-score på mere end 80%, hvilket betyder, at 80% af de organer, der er til rådighed, normalt ikke vil kunne være et godt fedt for en, så er det meget, meget vanskeligt at blive transplanteret. Langt størstedelen af disse patienter står på ventelisten rent faktisk indtil de dør. Så det er vores specifikke indikation. Det er altså højsensitiverede patienter, og det skal specifikt være patienter, som har adgang til et organ fra en afdød donor, og det er størstedelen af de transplantationsscenarier, man ser i Europa. Næste slide. I og med, at der står 100.000 cirka på ventelisten, eller mellem 80.000 og 100.000 på ventelisten, så er det desværre ikke sådan, at der også finder så mange transplantationer sted om året. Og det skyldes simpelthen, at der er et meget stort undersupply af nyre, og derfor er det kun cirka 20-25%, der bliver transplanteret årligt. Der finder ca. 22.000 nyretransplantationer sted i Europa på årlig basis. Og de fleste af disse er transplantationer, hvor man har fået et organ fra en afdød donor. Ikke uventet, så er det de store lande i Europa, der står for den store del af volumen, men også de nordiske lande og Benelux for eksempel har et solidt volumen af nyretransplantationer om året. Næste slide. Antallet af klinikker, der foretager disse transplantationer, er ganske begrænset. Det er et meget koncentreret target audience. I Danmark er der tre klinikker, der står for stort set alle nyretransplantationer. I Norge og Finland er der kun en enkelt. Og i de store lande, der står de største 4-5 centre for ca. 70-80% af transplantationsvolumen. Så det er ikke sådan, at man har brug for en hær af salgskonsulenter eller medicinsk trænet personale til at markedsføre det her lægemiddel. Og det vi gør, det er, at vi tager altså vores højt uddannede og meget erfarne teams, og så flytter vi dem fra klinik til klinik. Og sigtet er, at vi her i år får åbnet nogle af disse klinikker og får dem til en første positiv erfaring. Typisk vil de prøve deres lægemiddel, eller det lægemiddel på en enkelt patient først, og så vente nogle måneder og se, hvad resultatet er, før man går i gang med at benytte det på et større volumen af patienter. Så sikkerheden for os i år, det er at få nogle af disse klinikker til at bruge det på en første patient. Næste slide, tak. I Europa er det jo sådan, at der er nogle lande, der er hurtigere til at give tilskud til lægemidler end andre. Typisk er det de nordiske lande og Tyskland og England, som giver tilskud efter et år til to, hvorimod de sydeuropæiske lande bruger noget mere tid på det. Og derfor så kommer vi også til at se, at vi først lancerer i disse early launch countries, hvorefter vi rykker lidt mere mod syd. I de sydeuropæiske lande vil vi jo dog forsøge at bruge vores kommende studie, som vi har committet til at køre som en del af den her conditional approval. Det vil vi bruge til at generere erfaring i de sydeuropæiske lande, parallelt med at vi lancerer de nordeuropæiske
early launch countries. Vi vil også benytte muligheden for at have den europæiske registreringsgodkendelse til at bane vejen til at få godkendelse i andre, visse andre geografier, hvor en europæisk godkendelse kan spille en rolle. Det kan være i Mellemøsten, visse lande i Asien og i Sydamerika. Og endelig er der USA, hvor vi er tæt på at have en endelig afklaring med FDA omkring designet på et studie, som vi skal køre, før vi kan indsende en registreringsansøgning i USA efter det, der hedder Accelerated Approval Pathway. Og det regner vi med at sætte i gang her hen over sommeren, og så vil der gå nogle år, og hvis alt går vel, så kan vi indsende en ansøgning i 2024 i USA. Næste slide, tak. Et kort overblik over vores pipeline. Jeg har talt om transplantationsaktiverne, altså Idefirix, som er godkendt i Europa, og hvor vi håber, at vi kan indsende en ansøgning i USA i 2024. Anti-GBM og GBS har jeg omtalt, de her autoimmune sygdomme. Der kører vi i øjeblikket fase 2-studier. Vi har lige afsluttet det første med anti-GBM med gode data. Vi er ved at rekruttere patienter til Guillain-Barré-syndrom-studiet. Der satser vi på at have det fuldt færdigt enrolled, når året er omme, og have 30 patienter, så går der et år, før vi får data, så der skulle vi få data med udgangen af næste år. Vi kører også et fase 2-studie inden for nyretransplantationsområdet, hvor vi ser på, om man kan bruge Idefirix til at behandle patienter efter de er transplanteret, hvor de kan få nogle episoder med akut afstødning. Inden for genterapiområdet, der er vi i gang med prækliniske undersøgelser sammen med vores partner Sarepta i USA. Inden for onkologiområdet er vi i gang med at generere proof of mechanism, som jeg omtaler. Forhåbentlig har vi det inden for et års tid, sådan så vi kan gå videre med vores projekter inden for onkologiområdet. Og så arbejder vi altså på at få den næste generation af enzymer ind i klinikken. Vi har en lead candidate der, som vi er ved at lave det der IND-enabling tox studies på inden for forskellige dyrearter, og det håber vi på at have færdiggjort i år, så vi kan gå i klinikken inden for en overskuelig fremtid. Næste slide, tak. Det er blot for at anskueliggøre, at der jo altså er et betydeligt vækstpotentiale, mange store indikationsområder inden for autoimmunsygdomsområdet. Vi har GBS og anti-GBM afbildet her, og størrelsen på boblen angiver antallet af patienter. Som I kan se, så er der jo altså en række vigtige sygdomme med flere patienter. Og det er alle sammen meget alvorlige sygdomme, hvor der enten ikke findes godkendte lægemidler, eller hvor de, der findes, ikke er specielt effektive. Næste slide, tak. Jeg skal ikke bruge tid på den her, det er bare for at illustrere princippet inden for genterapiområdet, hvor vi altså med vores lægemidler går ind simpelthen og inaktiverer de neutraliserende antistoffer, som angriber de virale vektorer, man bruger for at få det sunde gen ind i cellen. Og så skaber man simpelthen et vindue på cirka 7 dage, hvor der ikke findes nogen af de her neutraliserende antistoffer, og så kan det sunde gen komme ind i cellen og skabe det, der hedder transduction, og altså gå i gang med at skabe den gode effekt. Næste slide, tak. Også inden for genterapiområdet er der rigtig mange vækstmuligheder. Vi har altså programmer i øjeblikket inden for neuromuscular dystrophies, vi har limb-girdle og vi har Duchenne, men der findes en lang række forskellige sygdomme, hvor der i dag er aktive prækliniske eller kliniske udviklingsprogrammer, og hvor neutraliserende antistoffer, alt efter hvilken specifik vektor man anvender, kan være et meget stort problem og gøre det umuligt for mange patienter, helt op til 70% af patienterne for et område, at nyde godt af genterapien. Næste slide, tak. Jeg tror, det her er min sidste, inden vi går til spørgsmål, og det er så for at sige, at vi har haft jo en meget interessant periode, meget succesrig periode de sidste 12-18 måneder, hvor vi har nået mange vigtige milestones. Ser man frem af de næste par år, så kommer det også til at være en meget busy og interessant og forhåbentlig også succesrig periode, hvor vi får nye data udgangen af næste år inden for to sygdomsområder, AMR inden for transplantationsområdet og Guillain-Barré-syndrom. Vi kommer også til at forhåbentlig indsende en ansøgning i USA og få data i øvrigt fra det her studie, som vi skal udføre over de næste par år. Så er der genterapiområdet, onkologiområdet, hvor vi ikke har lagt noget ind i den her slide, og det er simpelthen fordi, det er for usikkert at forudse, hvornår vi får nogle specifikke milestones, men vi satser meget på, at der også kommer spændende data inden for disse områder. Og jeg tror, det her var den sidste slide. Hvis du lige går til den næste, så kan jeg se, om det er. Det var det, Søren. Ja, så det var alt. Tak for denne gang. Jeg ser frem til at få spørgsmål.
Jamen, tak til Søren, og så vil vi bare igen opfordre jer til at stille spørgsmål. Vi kan se, at der er allerede kommet lidt herind, så det ser jo fint ud. Så vi lukker lige præsentationen ned her, og så sætter vi os lige på et andet view. Sådan. Men jeg kunne jo egentlig godt tænke mig, Søren, fordi der er jo mange ting, og der ser ud til at være godt gang i flere dele af forretningen. Men hvis du sådan indledningsvis skulle prøve at fortælle investorerne, hvor er det så, du ser sådan eller Hansa Biopharma, sådan hvis vi kigger de næste 3-5 år frem? Jamen altså, vi er lige blevet en commercial stage. Vi er i gang med at lancere vores første lægemiddel, og i den forbindelse, så skal man selvfølgelig skabe noget yderligere momentum. Vi regner med inden for de næste 3-4-5 år, at vi får godt fast i markedet i Europa, og bliver en førende spiller inden for desensitivering af disse patienter, og i øvrigt for bygget en stærk kommerciel funktion op. Så regner jeg med, at vi inden for de næste 3-5 år også får godkendt i hvert fald den første indikation inden for det autoimmune område, sådan så vi har flere ben at stå på. Genterapiområdet kan også godt se sin første godkendelse inden for de næste 5 år, vil jeg sige. Det afhænger lidt af, hvad vores partner Sarepta gør i USA. Og det vil sige, at hvis alt går vel inden for de næste 5 år, så kan vi altså have godkendte lægemidler inden for 3 store terapeutiske områder, transplantationsområdet, autoimmunsygdomsområdet og genterapiområdet. Og vi vil være en spiller med kommercielle kapaciteter i Europa og forhåbentlig også i USA. Altså hvis vi indsender en ansøgning i 2024, så kan vi godt have en godkendelse, sådan så vi inden for de næste 5 år altså også har et lægemiddel på markedet i USA. Så vi vil være et selskab, der er aktiv inden for flere områder og har operationer på flere kontinenter. Du nævnte også lidt om, hvor længe I havde kapital til. Har I gjort nogle overvejelser sådan om fremtiden? Kommer den til at indeholde eventuelt en listing i USA, eller er der andre ting, som I har med i tankerne? Jamen, vi er i den gode situation, at vi har en teknologiplatform, som er valideret, som er meget fleksibel og versatil og kan anvendes bredt. Og der er det vores intention at investere i den i de kommende år og få udviklet en lang række lægemidler og opbygget en værdifuld pipeline af lægemiddelkandidater. Så vi har ikke noget, vi har ikke nogen intention om på den korte bane at blive et profitabelt selskab. Der er masser af profit ude i fremtiden, men på den korte bane, så gælder det altså om at få udviklet en pipeline, som sagt, og så få lanceret vores transformative terapier på markedet. Det vil alt sammen kræve investeringer. Og som du sagde, så er vi nu finansieret lige de næste par år, så der er ikke noget akut behov for det, men vi vil da helt klart se på muligheden for at få bedre adgang til amerikansk kapital. Det er jo sådan, at USA er om noget epicentret for biotech-industrien, og det, der er en grund til, det er, fordi der er meget kapital, der er smart kapital i USA, der er tålmodig kapital, og vi har tilbragt meget tid i USA med at tale med amerikanske investorer, har nu også fået nogle af de store ombord, så det er så absolut en mulighed, vi vil overveje på et tidspunkt måske at lave en listning i USA, men der er ikke truffet nogen beslutninger om det. Okay. Hvis vi så skal prøve at kigge lidt på nogle af de spørgsmål, der kommer ind, så er der et spørgsmål her fra en investor, der siger, at Sarepta har haft tilbageslag med sin genterapi, og så bliver der spurgt til, om det er korrekt forstået, at der ikke er at det ikke direkte påvirker Hansa samarbejdet med dem. Ja, det gør det ikke. Altså, vores lægemiddel indgik ikke i det studie der. Det, som skete, det var, at deres mest fremskredende lægemiddelprojekt kom tilbage med nogle data, som ikke var helt signifikante, og derfor så skal de nu forsøge at jeg vil sige, redesigne visse elementer, og det gør, at der måske er tale om en forsinkelse, men altså det hedder probability of success er den samme, og Sarepta er helt fremme og er blandt de absolut førende inden for disse områder. Så vi regner ikke med, at det påvirker vores samarbejde med dem på nogen måde. De er meget stærkt interesserede i at fortsætte samarbejdet, og vi klør på med fuld skrue.
Nu løftede du Søren lidt af sløret for, hvor I er på vej hen, og det, men alligevel så er der et spørgsmål, der kommer fra en investor, der spørger lidt på, hvornår I forventer at komme med det første overskud forventet over kvartal. Det er måske lidt svært, men... Ja, det kan jeg ikke spørge om. Det kan jeg ikke spørge om. Som sagt, det er ikke fokus for os her og nu. Det er simpelthen at opbygge en værdifuld pipeline af lægemiddelkandidater, og så øger det på lanceret vores første transformative terapi optimalt. Vi har patent helt frem til midten af 30'erne, 2030'erne, med mulighed for at forlænge disse patenter, alt efter hvilken geografi vi taler om. Så der er virkelig behov for, at vi lancerer optimalt, sådan så vi på den lange bane kan få det bedst mulige return on investment. Kunne du give dit view på, hvordan I ser lidt på, hvordan I ser på mulighederne inden for genterapiområdet? Jamen altså, genterapiområdet er overordnet set meget, meget lovende. Det har taget lidt længere, end de fleste ventede at nå dertil, hvor vi er nu, hvor der er godkendte lægemidler, og der er nogen, der er i senstadie udviklingsforløb. Men det er et meget lovende område selvfølgelig. Problemet er bare, altså, at mange af disse lægemiddelselskaber, der er aktive inden for genterapiområdet, de burde have AAV-vektorer, som er virale vektorer, som også findes naturligt. Og det gør, at der er mange mennesker, der har altså neutraliserende antistoffer. Og det vil sige, helt op til 70% af patienterne kan måske ikke nyde godt af en given genterapi. Det vil sige, det udviklingsprojekterne, hvor en del patienter er blevet afvist, simpelthen de har ikke kunne deltage i udviklingsprojekterne på grund af de her neutraliserende antistoffer. Så der ser vi et meget stort behov, og som sagt, så er vi kun lige begyndt at skrabe overfladen ved vores samarbejde med Sarepta, som har fokus på kun to specifikke indikationer. Der findes en lang række forskellige indikationer, hvor disse neutraliserende antistoffer er et stort problem, så der ser vi et betydeligt potentiale. Så med hensyn til den her triple validation, som vi har snakket om, og du er lidt inde på også i gennemgangen, kan du give os lidt en status på, hvordan det ser ud i USA? Jamen altså, i USA, der er vi i øjeblikket i gang med de sidste forhandlinger med FDA omkring en studieprotokol for det studie, vi kommer til at køre i USA. Og det bliver ikke et traditionelt fase 3-studie med mange patienter. Det bliver et studie med nogle af 60 patienter, og det kommer til at køre over nogle år. Vi ved stort set, hvad der kommer til at ske i den aktive arm. Det er et kontrolleret studie, hvor Invidasa er i den aktive arm, og i kontrolarm er det standard of care. Og det er for disse patienter stort set bare at vente på ventelisten og håbe på, at der skulle ske et mirakel, og der kommer en nyre, som er fantastisk fedt, selv når man er så højt sensitiveret. Vi ved stort set, hvad der kommer til at ske i den aktive arm, fordi det svarer til, hvad der skete i fase 2 med Invidasa. Der vil det lykkes os, at vi næsten overbevist om, at desensitivere alle patienter, de vil så blive transplanteret. I kontrolarmen, der kan vi også regne ud, hvad der sker, fordi det kan man se på statistikkerne, der er langt størstedelen af patienterne ikke blive transplanteret. Og da man så måler på noget, der hedder eGFR, så vil man se en signifikant forskel på de to grupper. Så vi satser på, at vi får gode data, og det vil altså tage nogle år, sådan så vi forhåbentlig i 2024 kan indsende en ansøgning. Og hvis du skulle sige lidt om, hvad er det jeres transplantationsprodukt? Hvad er det kan i forhold til øvrige konkurrenter? Jamen det, der er unikt ved vores produkt, det er, at man altså med det samme får den her impact. Ikke? Der findes nogle andre metoder, for eksempel det, der hedder plasma exchange, hvor man ligesom renser blodet, og man stille og roligt tager sådan nogle af de her donor-specific antibodies ud. Men det vil tage altså typisk en uges tid, og man kommer kun ned på 20-30% af udgangspunktet. Her kommer vi altså med det samme inden for et par timer helt ned under målbart niveau. Og det vil sige, at man altså netop i de tilfælde, hvor man har et organ fra en afdød donor, og kun har 24-48 timer til rådighed, fordi ellers så er der gået for lang tid, så kan man ikke bruge organet længere. Der er det faktisk kun vores lægemiddel, der kan bruges. Der findes ikke andre godkendte lægemidler til dette, og der findes ikke nogen i pipelinen, der bare minder om vores lægemiddel. Cool. Og hvis vi så bare skal, vi skal jo snart til at runde af her, men måske vi skulle sætte fokus på de næste ting, man som investor, der sidder og holder øje med bio, med Hansa, hvad skal vi kigge efter? Hvad er det næste, vi skal holde fokus på?
Jamen, der er forskellige ting at holde fokus på. Selvfølgelig har vi nu fået proof of concept inden for autoimmune sygdomme, men det vil være godt at se, at vi kan lave en aftale med FDA eller EMA omkring næste skridt med vores første projekt, altså den her meget sjældne sygdom, der hedder anti-GBM. Fordi det beviser, at der er en reel vej til markedet, også inden for autoimmune sygdomme, ud over transplantationsområdet. Og så kommer vi altså med spændende data med udgangen af næste år, inden for Guillain-Barré-syndrom, sygdommen, og det, den her sygdom, der hedder AMR, som er nogle episoder af afstødning efter en transplantation. Så næste år kommer der forhåbentlig meget spændende data ved udgangen af året, og så er det selvfølgelig også spændende at se, hvornår vi kan gå i klinikken inden for genterapiområdet. Hvornår Sarepta, det er Sarepta, der skal tage beslutningen. Vi er ved at lave prækliniske undersøgelser nu, hvornår vi kan gå i klinikken. Fordi det vil jo også vise, at man har tillid til det, og at der kan være en vej frem til godkendelse. Så der kommer til at ske forhåbentlig mange spændende ting inden for det næste år. Ja, det lyder jo rigtig godt. Så tror jeg, vi vil lade det sidste svar på spørgsmålene. Så vil jeg gerne sige tak til Søren Tulstrup og til Claus Sindal for at stille op og tage os igennem en præsentation af Hansa. Og tak til alle jer, der havde spørgsmål. Tak.